Yes, så er vi i Breinholm i dag. Og jeg er jo kun tysker, kan man se, så vi prøver lige at se, hvordan det kommer til at gå i dag. Nå, så er vi i Breinholm, og jeg starter lige med min spunstang lige hurtigt rundt og ser, hvor der fisk hen er, hvor hugger de lidt. Måske for et par af de nemme fisk, der lige hopper på en spun. Så går vi over og fisker tremoriller om lidt, og så ser vi kan få lidt på det også, ikke? Vi sidder her heute in Breinholm und ich starte hier mit kleinen Spoons und dann versuche ich später mit Tremoriller. Ikke en stor reaktion på spoons lige nu, så jeg prøver lige at skifte over til en masse wobbler. Jeg kan se fisken i overfladen, og kan være, at de skal tirre sådan en lille smule mere. Jeg kan masse wobbler et eller andet mærkeligt, altså. Nu prøver at se. Så er der bare noget sjovt ved at fiske med den. Noget visuelt. Spændende. Se fisken komme op og snuppe den. Det giver lige sådan en lille kick. Stanford weggefahren sind, war ich hier zu gucken. Ja. Da waren die auch da, die fünf. Die hatten fünf Fische bis 15 Uhr. Und dann hatte sich mit einmal da in der Mitte. Dann alle Fische immer da. Und dann haben sie auch die Bisse gekriegt. Eine Stunde, dann alle wieder auseinander vorbei. Jetzt die letzten beiden Tage nirgendwo. Einmal so große Schwarm oder so. Ja. Wir haben bei uns, da wo ich wohne, das sind große Karpfen. Ja? Ja. Der hat da in Hamburg, wo ich zum Korallenangeln gehe, der hat einen Räuberteich. Da hat der Karpfen drin. Ja. Er wollte einen braunen haben. Da hat der Karpfen drin 48 Pfund und so, also richtig schöne, ne? Also und auch große Störe und sowas. Oh ja. Das mag ich auch. Jetzt brauchst du eine Kescher? Ja, wär nett für dir. Nein. Ah. Oh.
der tog 2 meter til væk. Der var en skøn golfforel, en rigtig skøn golfforel, aber. Ja, die beißen aber nur vorne an, ne? Ja, richtig versichtig. Ja. Und das war, ging so schnell. Gestern schrieb Christian noch, er sagte, musst du größere Haare. Oh, die Haare ist abgegangen. Oh, ne. Das ist schon Fiskeri, der Gang, ich. Die fisker fast jo alle sammen, stort set. Kaster ud midt i. Og så fisker de 2 meters forfang. Det passer nogenlunde med dybden i søen også. Det er ude midt i, at de fisker lige op ad overfladen. Lige op mod overfladen. Det tyder på, at det er passivt, der fanger herude i dag. Det er det eneste, der bliver fanget på i hvert fald. Om det er binemarten eller powerbat, det kan jeg ikke rigtig se, men... Der var også en af dem, der tænder powerbat i overfladen her lige foran, hvor jeg sad.